Vande, kunne du overveje nogensinde som musiker at lave en Beatles og aldrig spille live? Nej, det kunne jeg nok ikke. Altså, jeg elsker at spille live. Det, man får adrenalinkick og vibe, og man skal ligesom have noget retur fra publikum, så det kunne jeg ikke. Nej. Har du nogensinde oplevet som publikum en performer, som netop kunne det der altså performance på en måde, hvor du tog noget derfra og tænkte, okay, det har jeg aldrig set nogen gøre før, det må jeg prøve? Ja, så jeg har set nogle lidt sjove ting. Jeg kan ikke huske, hvem fanden, om det var så Astrid, der sejlede i en båd over publikum. Hvad fanden var det, der gjorde det? Sådan en gummibåd kastet ud over publikum, i stedet for at bare hoppe ud, som alle de andre gør. Så sejlede han rundt i publikum, mens han sang sin sang. Det synes jeg var ret fedt. Men jeg er bare stor og tung. Jeg har aldrig turde kaste mig ud over det. Altså, jeg er 110 kilo. Jeg tror ikke, der er nogen, der griber mig. Altså. Det kommer til at gøre ondt. Det er det. Når du har været ude og optræde, er der et bestemt job, du har været på, et bestemt koncert, du har holdt, hvor du har tænkt, okay, det her, det har været det vildeste nogensinde? Altså, jeg tror, at min Skanderborg, altså at spille på den store scene på Skanderborg, på bøgescenen der, det var sgu en oplevelse foran 30.000 mennesker. Jamen altså, vi har bare ramt en dag, altså, hvor netop ligesom den her, hvor solen skinner, og man kommer ud med reggae-musik som grupper, og ja, hofterne svinger, og musikken er god, så det hele kommer helt naturligt. Ruller på ærne, smager på bærne, hoved i skyerne, det kilder under tæerne. Jeg laver sommer, hvor det passer mig, solen skinner, boy, der er ingen, der kan stresse mig. Er du frisk, kan vi clash eller så?